Er du kommet til et punkt, hvor du tænker, nu er det nok? Føler du, at du måske har glemt dig selv lidt i hverdagens travlhed? Måske kan du genkende dig selv i Trine, Bettina og Stina her. Jeg hedder Trine. Jeg var et sted i mit liv, hvor jeg hverken følte, jeg slog til som mor eller som kone. Jeg var blevet blød i siden, og jeg havde ingen energi. Der var jeg utrolig træt og manglede overskud og energi i min hverdag. Det kom til udtryk på den måde, at jeg lagde mig til at sove på sofaen, når jeg kom hjem fra arbejde. Der hvor jeg egentlig skulle bruge tid på at lave lektier med mine børn og lave noget mad til dem, og samtidig også bare være sammen med dem. Det gjorde mig rigtig ked af det, fordi jeg ikke følte, at jeg var den mor, som mine børn de fortjente. Jeg spiste alt for mange søde sager. Jeg havde de her cravings om eftermiddagen, og ikke rigtig noget velvære, og så var jeg oveni blevet overvægtig. Med hjælp fra din personlige coach får du et skræddersyet program, der passer lige præcis til dig og din hverdag. Vi bruger Hørbers morgenmadsprogram som base, det eneste du betaler for, mens opfølging og support er helt gratis. Og nye, sundere vaner, ja, dem skaber vi sammen. Du har direkte kontakt med din coach og resten af holdet fra din mobil. Det sparer masser af tid, er mega smart og samtidig super sjovt. Morgenmadsprogrammet er meget nemt at følge, tager få minutter at lave, smager fantastisk, og du vil begynde at se resultater på kort tid. Efter jeg startede på Herbalife-produkterne, der har jeg fået en fantastisk velvære i kroppen, sådan en lethed. Det er mig, der styrer min kost. Jeg har fået den her balance i min kost. Og så bonusen i det hele er, at jeg har tabt adskillige kilo og gået lidt størrelse ned i tøj. Jeg startede hurtigt op. Jeg fik meget mere energi. Jeg blev glad. Jeg fik strammet op på min krop. Og så møder jeg Herbalife og støder på den her coach, der viser mig nogle nemme og simple løsninger til min hverdag, og samtidig også introducerer mig til Herbalifes program. Det hjælper mig med at få noget mere energi og overskud i hverdagen, og har den betydning i dag, at jeg ikke længere crasher på sofaen, hverken i hverdagen eller i weekenden. Og det bedste ved det hele, det er faktisk, at jeg i dag føler mig som den overskudsmor, mine børn de fortjener. Hvis du føler, at det er på tide at prioritere dig selv og blive en bedre udgave af dig selv, ja, så er vi her for at hjælpe dig. Vi glæder os til at byde dig velkommen på holdet.